Hej og velkommen til den her nye video på min kanal, hvor vi skal snakke om de fire største fejl, som rigtig, rigtig mange mænd de laver på online dating apps, ligesom Tinder, Happn, Hinge og så videre. Så hvis du er bruger af online dating apps, som en af dem her, eller Happn eller alle de andre, så skal du lytte rigtig godt efter. Lige nu der er vi altså også halvvejs inde i oktober, det vil faktisk sige, lille vifte med et lille usynligt flag, mit nye mentorforløb, det er altså... Det er live, det er launchet, og det er i gang, og det er fantastisk. Og i forløbet, apropos den her video, der går jeg virkelig, virkelig også i dybden med online dating, opsætning af god profil, hvordan du skriver ud til kvinder, hvordan du matcher med flere, hvordan du fører gode samtaler, hvordan du lukker daten som resultat, hvordan du bliver mere selvsikker, får mere selvtillid, hvordan du bliver gladere for dig selv, får en federe livsstil osv. Det kan være, du er inde og måske snuse lidt til mit forløb, før jeg virkelig anbefaler, hvis du sådan har overvejet lidt. Prøv lige at gå ind og se den her ganske gratis demo-video, der står et link til den hernede i videobeskrivelsen. 15 minutters tid, det kan være, at det er det, der får dig til at sige, ved du hvad, det er det her, jeg skal. Du kan kigge på det inde på min hjemmeside. Men med det sagt, så lad os hoppe til den første fejl, som rigtig mange mænd de laver på online dating apps. Og hvad er så det? Jamen det er egentlig den her holdning at sige, jamen jeg vil slet ikke bruge online dating apps, fordi det er måske noget mærkeligt noget, synes man, og det er ikke sådan, man bør mødes. Hvis man sidder og er lidt konservativ i det. Ikke noget politisk overhovedet, for det diskuterer vi ikke her på kanalen af rigtig mange gode grunde. Men hvis man bare sidder og tænker lidt, jeg synes ikke online dating apps, det er ikke noget for mig, eller det er for overfladisk, det er i hvert fald noget mærkeligt noget, eller den her hører jeg også tit med, at det er kvinderne, der bestemmer det hele derinde osv. Det behøver det slet ikke være, hvis du altså vel at mærke ved, hvordan du laver en god profil, både med billeder og bio osv., det kommer jeg lidt ind på senere i videoen, men også det med, hvordan man skriver. Fordi jo, det er nemlig rigtigt det her. Det er kvinder, der har mest magt derinde, så kan vi også sige det, fordi det er dem, der har det store udvalg. Men dermed sagt, så nytter det ikke noget, hvis du sidder som mand og rigtig gerne vil ud og møde måske en masse kvinder, så nytter det altså ikke noget, at du ikke vil gå derhen, hvor der er rigtig mange kvinder at møde. Det eneste, du gør her, det er, at du sætter dig selv op til at bide dig selv i røven. Hvis du siger, jeg vil ikke derind, jamen, så er det helt okay, men så går du også glip af en masse muligheder for at møde kvinder. Fordi jeg er med på Tinder og online dating her i, jamen nu er det slutningen 2021. Det har aldrig nogensinde været et hårdere game. Det er ikke bare at smide 3-4 billeder op, lige nogle hurtige selfies eller nogle gamle feriebilleder, vi har os selv, og så bare swipe løst. Det er et helt andet game i dag, og derfor så skal man gå lidt mere strategisk til værks. Men jeg kan også love dig for, når du gør det her, når du finder ud af at cracke den her kode, som jeg rigtig gerne vil hjælpe dig med i mit forløb blandt andet, og lidt i den her video også, jamen så bliver det meget nemmere for dig at være på online dating apps. Og det bliver også meget, meget sjovere. Og så lige en sidste lille indvending, jeg hører med det her. Jeg gider ikke på online dating apps, fordi jeg får ikke nok matches. Den hører jeg rigtig mange, der siger. Det med, at jeg får ikke nok matches, eller jeg matcher ikke med dem, jeg gerne vil. Men det bringer mig faktisk videre til fejl nummer to, som mange mænd de laver. Og det er jo simpelthen, som jeg står hernede. Det kan du selvfølgelig ikke se, men din profil er ganske enkelt ikke god nok. Du tiltrækker simpelthen ikke nogen som helst ved den profil, du har. Og lad os lige prøve at dykke lidt længere ned i, hvad en god profil så er. Hvis du har fulgt mig her på kanalen et stykke tid, jamen, så er der en ret god chance for, at du har hørt mig tale om gode billeder i høj kvalitet med rigtig godt lys og bla bla bla. Det har du hørt før. Men nu tegner jeg lige ind, det kan du ikke se her, men en stor fed streg under det igen. Dine billeder er det vigtigste, fordi ja, hvis vi lige tager nogen fra punkt 1, fejl nummer 1, med ind med, at det er en overfladisk app, den baseres kun på billeder. Jamen der sagde vi det jo lige, det er baseret på billeder, så du bliver nødt til at få nogle gode billeder. Selfies er kæmpe no-go. Jeg er lige glad med, hvor meget du hyler. Selfies er no-go, med mindre at... Nej, lige præcis, der er ikke noget med mindre. Det er rigtigt, det har jeg lige glemt. Selfies er no-go. Og hvis du så sidder og siger, at jeg har kun selfies, eller jeg har ikke nogen billeder, derfor så har jeg bare taget nogle selfies, jamen, så får du også derefter. Sorry to say. Så selfies er no-go. Gamle billeder er der. 4-5 år gamle billeder, fordi vi mænd, vi har oftest ikke nogen særlig gode billeder selv. Det havde jeg heller ikke selv. Sådan er det bare. Jamen, så må man komme ud og få taget nogle nye. Og ja, du bliver nødt til at lægge lidt arbejde i det her, altså. Øve bare. Det er jo super ærgerligt, men sådan er det altså. Så man skal ud og have taget nogle nye gode billeder. Nu siger jeg gamle billeder, og det er alt over, altså 2-3 år tilbage, men også hvis du har ændret dig. Hvis du har taget på, hvis du har tabt dig, hvis du har fået mere eller mindre hår, eller mere eller mindre skæg, ændret køn, hvad det nu kan være, så skal du også have nogle up-to-date billeder, for det nytter ikke noget. Lad os tage eksemplet med, at du før i tiden havde et stort skæg, jamen så er det det, hun er gået ind til, og på dine billeder, der har du et stort, flot skæg, og det er det, hun har swipet det er på, og hun, I skal på date, så kommer du op, og skægget er væk.
helt anden person, hun møder. Så up-to-date billeder, der klart og tydeligt viser, hvem du er. Men også kvaliteten, det her med, at de skal være taget med et ordentligt kamera. Det er, jeg vil sige, en iPhone 11 eller op efter, og Android-telefoner, altså 2 år gammel smartphone maksimum. Gerne med sløret baggrund, sørg for rigtig godt lys. Der kan lige komme et par eksempler op af mine Tinder-billeder her, som jeg brugte, dengang jeg var på Tinder. Læg mærke til kvaliteten, læg mærke til lyset, læg mærke til farverne, læg mærke til den slørede baggrund. Alt det her, det er så vigtigt, fordi hvis ikke du formår at tiltrække nogen på Tinder, altså at mens de sidder og swiper, og de sådan stopper op og tænker, hold da op, det var da egentlig nogle flotte billeder, jamen så får du nok ikke særlig mange matches. Altså, det skal være billeder, der fremstiller dig godt, og de må også meget gerne vise, jeg ved godt, det er svært det her, men vise lidt omkring dig og din livsstil. Det her med, jamen, hvad laver du? Har du nogle aktiviteter, du dyrker i din fritid, nogle hobbyer, nogle interesser, som du måske kunne få med på billederne? For eksempel, jeg har mit mountainbike-billede, jeg har et par af dem her endda, for jeg dyrker rigtig meget mountainbike, så vil jeg nok vælge at smide dem op. Og så kan det godt være, at du sidder og tænker, jamen, jeg har ikke sådan nogle billeder. Igen, der glemmer du. Du kan gå ned i, der er sådan en supermarkedkæde, der hedder Coop. Der er alle mulige gode butikker. Køb en flaske vin, eller 2 eller 3, eller stik din kammerat en 500 kroner sted, ja, eller vinen, whatever, og få ham til at hjælpe dig med at få taget nogle gode billeder. Du kan eventuelt tage lidt udgangspunkt i min. Læg mærke til, hvordan de fremstiller dig. Står du godt op? Er der godt lys på dig? Virker du glad og entusiastisk, eller står du bare lidt og ligner en bøv, der virkelig ikke er særlig glad for livet? Hvis det er tilfældet, jamen, så får du også derefter. Og hvis du gerne vil se lidt mere om gode billeder, så har jeg lavet en meget, meget gennemgående video af den heroppe, hvor jeg også går lidt mere dybt med mine egne billeder, dem jeg stærkt anbefaler at se. Og så lige en sidste ting i det her punkt nummer 2 også, det er, sørg nu for at have en bio. Sørg for at have skrevet en profiltekst på den ene eller den anden måde, der viser og fortæller lidt om, hvem er du, hvad har du i dit liv, hvad kan du godt lide, osv. Husk nu på, hvis du sidder og, eller hvis kvinden hun sidder rigtig gerne med at skrive til dig, jamen så skal du hjælpe hende med at finde på en god åbningsbesked, medmindre du bare gerne vil have et hej, eller en emoji, eller en gif. Så skriv en profiltekst. Det har jeg altså også lavet en video om, den kommer også frem heroppe et andet sted, og ellers kan du altså finde den nede i videobeskrivelsen. Alright, punkt nummer 3, det er, hvis du skriver til hende på den forkerte måde, hvis du ikke er særlig god til at skrive. Og det her, næste efter billederne, så er det her, jeg hører kvinder sige, aller ofte omkring mænd på Tinder, kan ikke finde ud af at skrive. Jeg ved godt, at de fleste kvinder heller ikke er super gode til at skrive, men du kan kun kigge indad. Vi kan kun kigge på os selv og tænke, vi kan forbedre os her. Så du bliver nødt til at blive bedre til at skrive, og hvordan delen gør med det. Jeg har lavet en video om det også, den står også ned i videobeskrivelsen, så lad os hoppe lidt ned i den bare lige overfladisk her. Ingen kedelig hverdagssnak. Ikke noget med, hvad hun laver til hverdag, hvor hun gik i skole henne, hvilke kæledyr hun havde som barn, hvor hun ser sig selv om 5 år. Alt det her small talk eller vejret, for guds skyld, det er vi danskere ret gode til at snakke om. Ingen af de emner, de bliver nødt til at være lidt mere offensive, end bare så. Du skal simpelthen kunne bære og føre en samtale, så altid tænk på, det er grundreglen. Takeaway, det største takeaway for den her video, ud over det med billederne. Du skal altid kaste bolden op til hende igen, når I skriver sammen. Så du kan ikke bare svare på et spørgsmål, hun ligesom spørger dig om. Du skal også spørge hende tilbage, så husk nu, kast bolden op igen. Det kan også være, at du simpelthen skaber dig en pindeven, og I skriver sammen i 2 til 3 til 4 uger. Tro mig, det er ikke det, hun er derinde for, det er nok heller ikke, du er derinde for. Så lad være med at lade det gå alt for lang tid, før I ligesom får sat en date op. Jeg vil sige, inden for en uge, i hvert fald måske maksimum 2, hvis I nu ikke kan mødes før det. Men sørg nu for at få den sat forholdsvis hurtigt op. Men husk for guds skyld også, giv hende en grund til at mødes med dig. Bare fordi du skriver hej, og du ser sød og smiler og ting og sager, det giver hende ikke nogen grund til at mødes med dig. For husk på, enhver gennemsnitlig kvinde har mellem 3, 4, 5, 600 matches derinde på Tinder, og får måske 20, 30, 40 beskeder ind om dagen. Så hvorfor skulle hun vælge dig? Og det er nemlig også et problem. Det er, at mange mænd, de er lidt for aggressive. De går lidt for meget til den, og måske bare efter 3 beskeder skriver, skal vi ikke bare mødes til en date? Og du har ikke givet hende en grund til at mødes med hende endnu. Det kan jo være, at du er øksemorder, det kan være, at du er legemorder, det kan være, at du er bimrende sindssyg. Who knows? Som jeg også sagde, så kan du måske høre, at der er lidt mere arbejde i det, end man måske lige tror. Men det er så vigtigt, at du får de her grundsten her på plads. Og hvis du godt kunne tænke dig at blive bedre til det, at få stablet den her virkelig gode Tinder-profil på benene, hvor det bare kører, du får flere matches og får feedback på din profil og så videre af mig, jamen igen, gå ind og kig på mit mentorforløb. Jeg har et kæmpestort videomodul, kun designet til Tinder med opsætning af god profil, god profiltekst, hvad er gode billeder, hvordan lærer du at skrive til hende med åbningsbeskeder, jeg skal komme efter dig. Alle sammen er i mit forløb.
Og sidst men ikke mindst, det er altså punkt 4, det er også noget enormt mange mænd, de glemmer. Det er lige at gå ind og kigge på Facebook, Instagram, Nation X, hvad man har, gamle sociale medier, og kigge efter gamle billeder og få dem slettet. Fordi hvis du har gamle billeder, hvor du hænger hen over baren med dine kammerater og kaster op ned i din kammerats mund eller hætte. Hvis du ser bøvet ud, gamle billeder fra skoler, det er ikke noget, der er særlig charmerende at kigge på. Og der skal et dårligt billede til for at gøre 10 rigtig gode billeder fuldstændig ligegyldige. Vi dømmer så hurtigt i dag desværre, så gør dig selv en tjeneste. Gå igennem din Facebook og din Instagram, hvis du har det. Gå igennem alle dine sociale medier, få slettet eller gjort dine gamle billeder private, så andre ikke kan se dem. Det her det er en kæmpe dealbreaker for mange. For hvis der er nogen, der er gode til at finde de her billeder, altså at stalke, så er det kvinder. De skal nok finde dem. Og så vil jeg også lige hurtigt sige her til sidst, at jeg håber, at du får, selvfølgelig at du får noget ud af de her ting, men også at du tager action på de her ting og gør de ting, jeg forestår. Du ikke bare sidder og ser den ene video efter den anden, for det hører jeg om rigtig mange, der gør. Men selvfølgelig er jeg super glad for, at du følger med her på min YouTube-kanal. Og vil du ikke lige smide sådan en her? Det vil hjælpe min kanal og den her video rigtig meget. Og hvis du ikke gør det nu, så kan du overveje at trykke subscribe hernede under og trykke på klokken, for så får du besked næste gang, jeg smider en video op her på kanalen. Så jeg håber, at du kunne bruge de her råd til noget, du kan se ideen i. Måske faktisk at begynde at investere lidt mere tid i dig selv og i dit datingliv. Og ja, det kan også være, at det koster en lille smule penge. Men vil det ikke være det værd, hvis du fandt den her rigtig, rigtig søde pige, eller du bare kom ud og fik en masse sjove oplevelser på Tinder. Som sagt, jeg håber, du kunne bruge det til noget. Tusind tak, fordi du så med. Husk at smide sådan en her, og så ses vi altså i næste video.